Velkommen til København, mine damer og herrer. Når skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket, må I rejse jer indtil den bedes I beholde sikkerhedsbæltet fastspændt. Beholde stolryggen og bordet opstået, holde bagagehylderne lukket sammen med håndbagagen på sin plads. Mobiltelefoner må tændes, når skiltet med sikkerhedsbæltet er blevet slukket. Vi gør opmærksom på, at tobaksrygning først er tilladt, når I befinder jer i terminalbygningens rygeområder. Kaptajn og besætning håber, at I har haft en behagelig flyrejse med SAS og Star Alliance. Tak for denne gang på gensyn, og vi ønsker alle sammen en behagelig weekend. We can now welcome you to Copenhagen, ladies and gentlemen. When the seatbelt sign has been turned on, you may leave your seats.